Hej, jeg er lige ude at gå en lille tur, og i dag der kunne jeg godt tænke mig at tale om selvkærlighed. Det kunne jeg, fordi det er noget, der fylder rigtig meget lige for tiden hos de mennesker, der kommer hos mig. Det fylder rigtig meget i de kvindegrupper, jeg har, og det fylder også rigtig meget i mig selv, fordi vi har jo alle sammen brug for at give os selv noget kærlighed. Selvkærlighed, hvad er det for noget? Er det ikke sådan noget opblæst, spirituelt, totalt mærkeligt noget? Nej, det er det faktisk ikke. Det handler bare om at være kærlig over for sig selv. Om at drage omsorg over for sig selv. Og hvordan gør man så det? Det kan man gøre på mange forskellige måder, men det man i hvert fald helt sikkert også kan, det er at sætte grænser. Altså sige til og fra i relation til, hvad er mit behov lige her og nu. Undgå hvide løgne. Hvide løgne opstår oftest, når vi sådan misforstået tror, at nu siger jeg det her, fordi så gør jeg ikke vedkommende ked af det. Eller fordi, hvis jeg nu undgår at sige det her, så risikerer jeg heller ikke, at vedkommende ikke kan lide mig, når jeg siger fra. Selvkærlighed handler også om at klart udtrykke sine ønsker og behov. Det handler om at give sig selv tid og rum til ro, uden at have dårlig samvittighed. Det handler om at acceptere de følelser, du har. Og i det hele taget acceptere det menneske, du er. Acceptere, at du nogle gange går fejl, fordi det gør vi sådan set alle sammen. En fejl, altså det vi sådan betragter som en fejl, ja, det er en fejl i dag. Men i morgen, eller i overmorgen, eller om en uge, så er det faktisk ikke en fejl. Så det er en rigtig god erfaring, vi har gjort os. Og det skal vi huske på. Det er faktisk lige præcis det, der gør os til de mennesker, vi er. Så ganske kort, hvad kan du gøre for at dyrke kærligheden til dig selv? Du kan jo gøre lige præcis alle de her ting, jeg har nævnt. Så kan du sådan rent, hvad skal man sige, fik jeg lige en lille dryp i panden. Så kan du gå en lang tur i skoven, fordi at det gør, at du får super dejlig jordforbindelse. Altså at du kommer fra hovedet ned i kroppen, og hvad nu det for noget med hovedet ned i kroppen? Det handler rigtig meget om det her med, når du tænker rigtig mange tanker, når du bekymrer dig, når du gerne vil kontrollere alle mulige ting, jamen så foregår det hele op i hovedet. Og når man så udtrykket kommer ned i kroppen, jamen det vil sige, at du slipper de her tanker, kommer ned i kroppen. Og det kan du for eksempel gøre ved at gå en tur. Du kan gøre det ved at meditere, hvis du kender til det. Du kan dyrke yoga. Altså der er så mange ting, du gør. Gør noget fysisk, eller altså find ro, eller gør noget fysisk. Du kan tage et karbad. Du kan være sammen med mennesker, der nærer dig. Altså det er sindssygt vigtigt, det her med at have nogle gode relationer, og skippe de relationer, der ikke er gode. Altså det vil sige dem, hvor du føler dig drænet, eller dem, hvor du er ked af det, når du har været sammen med dem, eller har haft en samtale med dem. Og der er selvfølgelig meget, meget mere end det. Men det var sådan lige kort, og jeg tænker, du kan jo starte med at se tilbage på din dag i dag, eller ugen, der er gået. Hvornår har du glemt denne her selvkærlighed? Hvad kan du gøre anderledes? Hvad er den mindste lille bitte ting, du kan gøre for at drage omsorg for dig selv, for at give dig selv noget kærlighed? Jeg vil ønske dig en super dejlig dag, og hej herfra.